Med på banen har vi nummer 5, Nadia Myron, og nummer 6, Sabrina Sibon. På opvarmningen er det nummer 7, Pernille Stribold, og nummer 8, Jost Marsens, der skal holde sig klar. Victoria Suzette Carr og Irish Jumper slutter med 8 fejl til 83. Hold ved ham, hold ved ham. Og ro på. Stod derovre lige før. Så meget. Det klarer han selv. Ja, rigtig. Så du, jeg det var lige over. Okay. Nej, jeg skulle lige sige, det er vel i virkeligheden ikke fordi den er. Ja, det er godt, så ja. Da. Det kommer hjem i stærk, den der bare. Ja. Ja.